I denne her opgave skal du prøve at forholde dig til nogle holdepunkter i din fortid og prøve at beskrive nogle ting i din fremtid. Du kan se et link til selve introduktionsvideoen til opgavebeskrivelsen her, eller til den overordnede oversigt her. Men i denne her opgave, der skal du prøve at forholde dig til nogle forskellige ting. Den første del. Skriv navne på de tre personer, der har haft mest indflydelse i dit liv. Beskriv, hvordan de har haft indflydelse, og på hvilket tidspunkt i dit liv det drejer sig om. Der kan være både tale om både personer, der har haft positiv og negativ indflydelse. Første del. Der prøver du at beskrive det. Dernæst. Beskriv de tre interesser, som indtil nu har været de vigtigste for dig. Det beskriver du. Dernæst går du videre og beskriver de fire mest betydningsfulde begivenheder i dit liv. Det kan være succeser, eller det kan være fiaskoer. Det handler om, det er ting, der har stor betydning i dit liv. Næste opgave er, beskriv hvilke beslutninger, du finder er de vigtigste, du har taget i dit liv. Og overvej det nøje. Der er rigtig mange beslutninger, du har truffet i løbet af dit liv. Hvad tror du, der er det vigtigste? Prøv at tænke nøje over det. Sidste del af opgaven, det er at prøve at beskrive nogle af de ting, som du kunne tænke dig at prøve i de kommende år af dit liv. Det kunne jo være noget med din uddannelse, det kunne være noget med din fritid, det kunne være noget med din familie. Prøv at tænke dig om, reflektere over tingene, prøv lige at skrive det ned. En god start. Når du har gjort det, så skal du udskrive opgaven, og du skal sætte den ind i din mappe, og du skal krydse af på din opgaveliste på, at nu har du løst opgaven her, så kan du gennemgå den sammen med din mentor.